Det er også sådan, at vi kender godt tilstanden, hvor man får blodpropper i de store vener i hjernen. Og så bliver man syg. Så bliver man akut syg med svære infarkter og vævsdød. Så det er ikke nogen symptomer, der ligner MS. Det er også interessant, at man jo kan fremkalde en sygdom hos dyr, der ligner MS, hvis man indsprøjter immunceller fra dyr, der har denne tilstand, men ikke ved at lukke for blodfraførselen fra hjernen. Så er der nogle andre spørgsmål, som man er nødt til at stille CCSV-kirurgerne. Hvad er det for noget, der danner disse afløbshindringer? Er det blodpropper? Er det forkalkning? Eller et betændelse? Jeg har ikke fået nogen forklaring på det. Og hvorfor kommer de igen hos halvdelen i løbet af halvandet år? Og så stadigvæk, hvorfor er det kun kirurger, som opererer denne her tilstand, som kan finde den? Det må vi altså spørge om. Se, det er jo ikke første gang, vi hører om mirakelbehandlinger. Jeg skal ikke trætte jer med de ældgamle forhistoriske metoder som suspensionsbehandling og vibrationshjelm, elektrisk behandling og varmekasse, som dog var i anvendelse indtil 1940 som behandling for MS. Når man ved, hvordan varme påvirker MS-patienter, så kan det jo undre, at man lod sig underkaste det. Men i den efterhånden meget lange tid, jeg har været læge, så har der været andre mirakelbehandlinger. Lige da jeg blev læge, gik man stadig rundt, og det var faktisk, tænkte man noget lignende. Der troede man, at det var blodpropper i hjernens kar, der var årsag til sklerose. Og der gjorde man det, at man lavede blodfortyndende behandling, antikoagulationsbehandling hos patienter med MS. Det døde der en del af, fordi det giver altså blødning af hjernen. Og det var faktisk to danske undersøgelser. Det kan vi være stolte af. Ved Thyssen og ved Fogh, som godt gjorde, at denne behandling, den havde ikke nogen effekt ved MS. Og derefter den blev forladt. En anden lidt mere en anden behandling, det var da jeg begyndte at blive neurolog, der var det højtryksbehandling med ilt, ren ilt, der var inde. Og når man højtryksbehandler med ilt, så sker der faktisk det, at væv, som ikke er særlig godt gennemblødt, det får et højere iltindhold. Og det viste sig også faktisk, at der var nogle patienter, hvor man kunne beskrive, at der var effekt på symptomerne. Og der var faktisk også en randomiseret undersøgelse, der kom i et af verdens fineste tidsskrifter, der beskrev, at der var en effekt. Hvis man lavede større undersøgelser, som senere blev lavet, og fulgte patienterne længere, så kunne man vise, at hvis der var en effekt, så var den i hvert fald kun forbigående. Og i dag bruger vi ikke længere højtryksbehandling med ilt til. Det sidste, det var det, der sådan lidt mere kuriøs. Det var bistik. Ved verdenskongressen i Argentina, der var der en meddelelse om, at bistik havde en mirakuløs behandling på mennesker med MS. Man fik simpelthen bistik i serier på 20 dage, tre gange i løbet af et år. Og de beskrev så, at de her 92 patienter, der blev behandlet, de blev alle bedre. Og 51 ud af 70 patienter, som var invalide, de kom i arbejde igen. Så blev der lavet flere undersøgelser, blandt andet en randomiseret undersøgelse, hvor man undersøgte over for placebo og fandt, at der var ikke nogen effekt, hverken på attack, ikke på MR, ikke på invaliditet, ikke på træthed og ikke på quality of life. Så der var ikke nogen effekt af det. Men gør det så slet ikke noget indtryk, når Christian står der og fortæller om, at han har været og fået denne operation og er blevet meget bedre? Jo, selvfølgelig gør det det. Det er altid godt at høre, at nogle mennesker med sklerose får det bedre. Jeg må bare sige, at jeg er så skeptisk, at jeg er ikke sikker på, at det er operationen, der gør det. Sklerose er en så varierende sygdom, at der vil altid komme hos de fleste med attackvis perioder med bedringer og perioder med forværringer. Og det andet er, hver eneste gang vi har indført nye behandlinger, sidst med Tysabri, så er der kommet patienter efter den første infusion og sagt, at de har fået det allerede meget bedre. Det har de også selvfølgelig, men vi ved på den anden side, at der ikke er nogen effekt af den her behandling, før der er gået flere uger, men de har fået det bedre.
Når nu en medicinalfirma skal have godkendt en ny behandling, så skal de igennem store, kontrollerede undersøgelser med placebo, hvor man skal vise, at behandlingen er klart bedre end placebo, og helst også bedre end de eksisterende behandlinger. Og derfor så er det for mig mærkeligt, at en kirurg kan starte på en operation, hvor der aldrig er vist nogen form for evidens, og bare begynder at operere. Og der skyder i øjeblikket klinikker op, spist i Østeuropa, men også i Indien, hvor man jo tilbyder disse operationer for et sted mellem 30 og 50.000 kroner. Det var dog sådan, at på den skandinaviske, eller på den internationale kongres, der var dr. Zamboni også til stede. Og han udtalte faktisk, at han mente ikke, at man burde foretage operationer uden for kliniske gennemprøvninger, altså under kontrollerede omstændigheder. Og han tog kraftigt afstand fra det, han kaldte medicinsk turisme. Og det er altså dr. Zamboni, og vi var 2.000 mennesker, der hørte ham ikke bare sige det, men også gentage det. Så hvad kan man sige? Ja, altså skal man, når jeg skal konkludere det her, så vil jeg sige, at det her, det er jo blevet kaldt frigørelse, liberation therapy, eller liberation procedure, og frigørelsesindgrebet. Og jeg mener, at det, at ingen kan finde det i steder, hvor man ikke opererer for det, det gør, at jeg mener, at indtil videre, så betragter jeg det, der beskrives som normale variationer i et venesystem, der vil være forklappet, og der vil være, hvor der vil være små vener og noget, der ligner forsnævrede vener. Og i øjeblikket er det sådan, at det eneste, der frigøres ved de såkaldte frigørelsesindgreb, det er faktisk penge til kardiologerne fra mennesker med MS. Der er i dag ingen videnskabelig evidens for nogen positiv effekt på sygdommen i operation på sunde halsvener. Så selvom det er lyseslukker, så er mit råd at afvente og ikke i dag lade sig underkaste denne operation. Og det er ikke fordi, vi ikke gerne vil være med fremme. Det er simpelthen fordi, der er nogen, der må forklare mig nogle af alle de ting her, som jeg ikke forstår, før jeg kan gå ind på det her. Tak for jeres opmærksomhed. Tak. Tak. Nu er der pause. Og det kunne måske blive meget godt lige at slappe lidt af og få tænkt sig lidt om. Og så kan vi stille spørgsmål, og vi kan lade eksperterne diskutere med hinanden. Så vi holder en pause nu. Det går 10 minutter over 6, vil jeg gerne have jer tilbage her. Vi kom til at... Vi har været lidt længere. Det har også været utroligt interessant. Så men hvis I kommer lidt før, altså en lidt kortere end hvad vi havde planlagt, 10 minutter over 6, vil jeg gerne have jer tilbage igen.